information. Ja. Bare snak til mig. Det kan han ikke nu, Laura. Hvad? Skal du ud og prøve at flyve igen? Ja. Ikke i dag. Nå, ikke i dag. Fordi i dag har jeg flyvet. Juhu! Var det så sjovt? Yeps. Okay. Vil du se, hvad jeg kan? Ja. Så. Prøv lige at flytte. Hunka! Ej! Dommer. Så hopper du også. Jeg prøver at holde en bil uden, den stikker mig. Jeg prøver at holde en bil uden, den stikker mig. Hey, du tager mig. Ooh.